Du er manden med knappenålen? Manden med knappenålen. Men før vi skal ikke gå for hurtigt frem, for der er meget tale om jo. Altså, det du lever af, det der finansierer din virksomhed, det er, at du er opfinder, og du blandt andet har opfundet plastikduberne til det her brusehoved, som gør, at det ikke kalker til. Ja. Så har du også fortalt mig, at du har lavet en maling til ydersiden på atomubåde. Ja, der bruges på atomubåde, ja. Jeg er nok en af de første, der udviklet en silikongummibaseret bundmaling til skibe, som ikke er giftig. En helt ugiftig maling. Men nu er mine kontakter hos det amerikanske forsvar ikke helt i top, så det har jeg ikke kunnet efterprøve, om det passer. Nej, men jeg synes, du skulle ringe til Norfolk, Virginia og spørge. Det bliver en anden gang. Okay. Men altså, jeg hører jo om dig, fordi jeg kører rundt i min bil ude på Nørrebro, og så bliver jeg stoppet af en antikvitetshandler, der siger, I skal have Emil Bier i studiet. Så siger jeg, hvad gør Emil Bier? Og så siger han klager. Altså, hver gang han ser noget, der er forkert, så klager han, og han bliver ved, indtil han får ret. Og han får som regel altid ret. Ja, ikke bob. Jo, men det sagde han. Ja, okay. Han var en... Han kender mig ikke så godt. Jeg kender jo bedst mine egne sager, ikke? Men er det rent nok? Og som oftest får jeg ret. Men hvad er din baggrund? Altså, hvordan... Jeg har en matematisk studentereksamen, men jeg er aldrig kommet længere. Men hvorfor har du ikke taget yderligere uddannelse? Jeg mente, jeg var begavet nok til at klare mig uden uddannelse. Og jeg mener også, at uafhængighed er den eneste chance, du har for at kigge på systemet. Når du begynder at blive betalt, så kan du ikke tænke mere. Så holder tænkningen op. Alle mennesker, der er betalte, der er tanken parkeret ude i checkhæftet. Det gælder også mig. Det gælder også dig. I er betalte lakajer hele bundet. Ja. Men i og med, at du ikke vil være med i systemet, så skal du også sige det jo. Jeg siger, hvad jeg har lyst til. Sartre har sagt det på en anden måde. Sartre sagde, sig mig den rolle, du har. Jeg skal sige dig, hvordan du tænker. Og folk tænker som pavlovske hunde over hele systemet. Det er jo totalt korrupt, og pengestyrer det hele. Men når du kæmper mod systemet, gør du det så for at blive kendt, eller for at tjene penge, eller... Hverken for at blive kendt eller tjene penge. Jeg gør det, fordi jeg synes, systemet har så mange fejl, og det er så uhyggeligt, at det trænger til nogle folk, der er helt uafhængige af alle systemer. Og jeg mener, at jeg er måske en af de få mennesker, der er mere uafhængige end de fleste andre mennesker, der går rundt her i Danmark. Men har du altid klaget? Altså også da du var dreng og ung mænd? Ja, jeg tror jeg har haft det bedst i modvind. Først i modvind kan man se, hvad der foregår. Hvis du går med strømmen, kan du ikke se de fisk, du svømmer imellem. Du ser alle fisk, når du går imod strømmen. Men lad os kigge på dine sager. Den første rigtige sag, du engagerer dig i, det er det, vi kan kalde plastikslangesagen. Mælkeslangesagen, ja. Mælkeslangesagen. Ja. En mælkeslange ligner cirkussneen her. Ja. En klar PVC-slange, ja. Du har taget med ud i det her byen, altså sagens akter, som er her. Og det er jo sådan noget, en sag, der udspiller sig i slutningen af 80'erne. Ja. Og der er mere, hvor det kommer fra. Den er cirka så høj i virkeligheden, ikke? Hvad var der galt med de her? De slanger, man brugte til at transportere mælk rundt i det her meget velorganiserede, veloplyste land, de var blødgjort med en blødgjør, der hedder DEHP, en talattype, som er østrogen, svagt kræftfremkaldende og giver en masse ubehagelige egenskaber. Den ødelægger kønsorganerne, den gør, at folks tissemænd bliver kortere, og den ødelægger simpelthen mandens reproduktionsevne. Det er et af de farlige stoffer, der derude findes, og det er ikke afskaffet den dag i dag. Det er rent svindel, at det her stof får lov til at blive i Danmark. I linoleumsgulv, i babyblæer, blodposer, you name it, den findes i hele Danmark. Og der er aldrig nogen, der rigtig har bekæmpet det her farlige stof. Det er kun forbudt til børn under 3 år. Vi andre kan godt tåle det. Det er rent svindel. Men hvor blev de her slanker? Altså, hvor sad de henne? De gik fra mælkeanlægget og hen til altså kolen. Ude på bundegården? Ja. Når så der kom varm mælk på 37 grader, der blev transporteret gennem slangen, så gik talaterne ind i mælken. Og så blev slangen stivere og stivere. Når den blev så stiv, så mælkemanden ikke kunne bruge den mere, så købte han en ny. Så kom der nye talater ind i mælken. På den måde blev mælken så giftig, at børn kun måtte drikke 100 gram mælk om dagen for at overholde EU-normerne på området. Det kalder vi et informationssamfund. Hvorfor skal jeg som privatmand fortælle Danmark, at det her er forkert? Det stod på Arbejdstilsynets liste over kræftfremkaldende stoffer. Er det mig, der er miljøministerium, eller er det miljøministeriet? Jeg spørger bare. Men hvordan kommer du på sporet af det?
Jeg var hen og købte nogle økologiske grøntsager sted, hvor de havde sådan en slange. Og da jeg havde lidt forstand på kemi, kunne jeg godt se, at det var måske et lidt forkert slange at transportere mælk rundt i. Så undersøgte jeg det detaljer. Fandt ud af, at det var en mand over i Jylland, der hedder Lyndal Plast, der producerede de her slanger her. Og han solgte dem som giftfri. Som giftfri. Der var 39% talater i. Manden var fuld af løgn. Hvad gør du så? Jeg sender en anmeldelse til Levnedsmiddelstyrelsen og beder dem kigge på sagen. Og jeg mener, at det er kriminelt, det der foregår. Hvad siger de? Sagen vokser jo. Og det er en meget, meget omfangsrig sag. Den involverer en masse rapporter, papirer og skriverier. Sandheden er, at fabrikanten førte Danmarks befolkning bag lyset gennem mange år. Men, han er aldrig blevet retsforfulgt for sin kriminelle handling. Men hvorfor bliver du ved? Fordi altså, det tyder på, at systemet ikke er enig med dig i, at du har ret. Og de gav mig held. De sagde heller ikke, at jeg havde uret. De gjorde bare ikke noget ved det. Men hvad gør så, at du får ret? For du ender jo med at vinde. Du har en artikel liggende der på bordet, som hjælper lidt på det. Lad os kigge på den. Ja, jeg skrev rundt til... Så det er fra... Det er fra Berlingske Tidende. Privatmand truer mejerieksporten. Ja. Og den her privatmand, det er dig? Det er mig, ja. Jeg blev så træt på et vist tidspunkt, fordi myndighederne gjorde ikke rigtig noget ved det. Så skrev jeg rundt til den iranske, den amerikanske, den japanske, alle de lande, der bruger en masse mejeriprodukter, og sagde, at dansk mælk var inficeret med DEHP. Og de skulle undersøge for det stof. Og det var svagt kræftfremkaldende, og de skulle lige undersøge for det. Med en kopi til Ritzaus Bureau. Så kom den der Berlingske Tidende næste dag, så vågnede myndighederne op. Det kunne de ikke tåle. Og hvad skete så? Ja, så kom der et forbud fra en levnedsmiddelkontrol i Ribe. Her er BT fra 1988. Han fik slangerne forbudt. Ja. Der står, det nytter at være stedig. Det må Emil Bier sande, efter at der er blevet nedlagt forbud mod malkeslanger, der indeholder DOP. Ja. Så der vandt du jo, over systemet. Ja, ja. Og jeg har brugt 200 kroner i frimærker på den sag. Plus en masse arbejdstid, ikke? Men dem har du ikke fået igen, jo. Der er aldrig nogen, der har takket mig for det. Jeg har nærmest fået en sagfører fra Lyndal Plads, som ville retsforfølge mig, fordi jeg gik og lavede det her. Men altså, et eller andet sted, så er pointen jo også, at hvis du ikke havde kæmpet det slag, så ville en masse mænd have kortere tissemænd i dag. Ja. Og det har de alligevel på grund af, at der er ikke nogen regulering på området, så de får kortere tissemænd endelig ved. Forskellen mellem østtysker og vesttyske tissemænd er omkring 1 cm gennemsnit, fordi Vesttyskland var meget mere forurenet end Østtyskland, før de blev delt, ikke? Nu har de, får de efterhånden lige lange tidsring. Det har været et plus ved at leve i et kommunistisk land. Ja, der kan du se, der er plusser ved det. Hvad, altså så, den næste sag, du vinder jo ikke alle sager. Nej. Det er sagen om biblioteksbøgerne. Ja. Hvad er der galt med den her biblioteksbog? Jeg ved 32-40% af danske biblioteksbøger i dag er forurenet med blødgør. De er belagt med PVC, og der er 30-40% blødgør i, og det har jeg fået testet på universitetet. Og det er en talattype, der findes i, og bibliotekerne vil ikke gøre noget ved det. Og systemet vil overhovedet, det har været lidt omtale af det i en biblioteks. Bare så folk er med, det her, som er det her matte. Ja. I dag bruger man polypropylen. Laminering på bøgerne, ikke? Ja. I dag bruger man polypropylen i stedet for, ved at tro. Mm. Men man har brugt PVC i mange år, og de er aldrig blevet taget af. Der er aldrig nogen, der har gjort noget ved det. Så man får af offentlige midler, får man kraft af at læse bøger på danske biblioteker. Det synes jeg er en klam historie. Den er aldrig offentligt særlig kendt. Men hvor længe har du forsøgt at overbevise systemet om, at det var for dårligt? Et par måneder, så gav jeg op. Så jeg kom ikke længere med. Bibliotekarerne er jo ligeglade, jeg ved det ikke. Hvad manglede? Jeg havde vel ikke energi til at gå. Jeg orker ikke altid at køre det helt igennem. Men man kan vel ikke skrive til den amerikanske ambassade og sige, at danske biblioteksbøger er kræftfremkaldende. Det er måske. Nej, der var ikke rigtig noget at true med. Nej. Men er det der skal til? Skal de trues? Skal systemet trues på pengepunkten? Ja, de skal trues. Ja. Ellers virker det ikke. Så den sag lagde du fra dig? Jamen, hvis bibliotekarerne er ligeglade med, om de dør kraftigt et par år før, det er jo ikke mit bord. Den næste sag, det er, hvad skal vi kalde det, patronsagen. Ja. Hvordan kommer du på sporet af den? Jeg læser et tysk retsvidenskabeligt blad af dansk... Hvorfor læser du tyske retsvidenskabeligt blad? Jamen, jeg er altså nogenlunde velinformeret om forskellige ting. Så læser jeg forskellige blandede landhandel. Men hvor gør du det hen? På et bibliotek. Du læser så i et tysk retsvidenskabeligt blad? Ja. Og hvad læser du der? Der læser jeg 2 danske retsmediciner, en fra Aarhus og en fra Københavns Retsmedicinske Institut, har undersøgt 16 eller 20 dødsfald forårsaget af danske kugler, der er lavet af ammunitionsarsenalet oppe i Frederiks
havn. Disse kugler... Dødsfald hvorhenne? Ja, hjemmeværnsmand har skudt sin kone eller sådan noget der. 16-20 dødsfald. Disse kugler viser sig at have en nikkelkappe, der er for tynd. Når de så går ind i disse arme koners kroppe, så går kuglen i 5-10-20 stykker og forårsager yderligere lesioner på den arme kone. Så det er en slags dum-dum-kugle? Ja, og det er forbudt efter hærkonventionen af 1899, som Danmark har underskrevet. Det synes jeg er lidt forkert, at de konstaterer, at det er forbudt, og så sker der ikke noget ved det. Det synes jeg er en lidt underlig situation at stå i. Det opdager du? Ja. Hvad gør du så? Så cykler jeg ned til ombudsmanden på gammel torv og taler med deres kvindelige militærmedarbejder. Systemets udgave af dig? Ja, systemet. Ja. Ja. Og spørger hende, om det ikke er noget for jer, fordi det er den øverste klagemyndighed her i samfundet. Mm. Der ikke regner med, at det hjælper at klage til Forsvarsministeriet, sådan en prekær sag, så cykler jeg direkte ned til chefen selv. Mm. Og jeg regner med jo, i Danmark er ombudsmanden en institution, man kan regne med. Men jeg bliver klogere. Hvad siger de? Efter 14 dage siger medarbejderen til mig, de er ganske uinteresserede i den sag. Det vil de ikke have noget med at gøre? Nej, de er ligeglade med, at Danmark overhavde og hærkonventionen. Det synes jeg er flot, svaret af en ombudsmand. Altså, ombudsmanden kunne lige så godt rykke ind i Tivoli og være kontrollør der. I den sag her i hvert fald. Jeg synes ikke, hvis han ikke tager sig et sager, hvor vi har underskrevet internationale konventioner, hvad skal man så bruge en ombudsmand til? Men hvad gør du så? Så tænker jeg over, det er et underligt land at leve i. Jeg troede, det var et fredselskende land og sådan noget. Jeg troede på, at systemet virkede. Troede, man siger. Havde min. Men altså, så 14 dage efter ringer jeg til Danmarks Radio. Danmarks Radio, hvorhenne? I København. Ja. TV-avisen. Og siger, jeg vidste, at Danmark producerer dum-dum-kugler. Ja, det gør vi vel da ikke, siger manden så. Mm. Og så sender jeg ham papirerne fra det tyske retsvidenskabelige blad der. Næste aften er det TV-avisen. Og så vågner Forsvarsministeriet op. Først da vågner de op. Det kan ikke tåle at komme i pressen. Og hvad det er så? Godt nok bag kulisserne, men hvis det kommer i pressen, så spiller de moralske. Sådan kører det. Og hvad, så bliver kuglerne skrottet? Kuglerne må så kun bruges til øvelsesammunition. Og de soldater, vi har i Jugoslavien, får ny ammunition fra udlandet, indkøbt i udlandet. Så den sag vandt du også? Vinder og vinder. Jeg får jo ikke noget ud af det. Men jeg oplever tit i journalistkredse, at journalister er bange for en mand med en sag. Enkeltstående personer. Så er det ikke også din oplevelse, at det er ret sjældent, hvis du kontakter journalister, de siger... Det er nærmest umuligt. Ja. Jeg føler, at det er nærmest umuligt at kontakte journalister. Journalister vil kun snakke med systemet. Der findes ikke rigtige mennesker, som kan kontakte journalister. Det er kun systemets folk, der kan kontakte journalister, som tager dem alvorligt. Hele systemet er plumrådent. Men er det, fordi journalister tænker, at du er skør, eller at du bare er en kvævlant? Journalister, der er lavt til loftet hos journalister, de er meget opportunistiske, medløberagtige. De vil kun snakke med magthavere. De tror selv, de er magthavere, og de vil kun snakke med magthavere. De tror, alle informationerne kommer fra magthaverne. Men sandheden er, at informationerne kommer i virkeligheden mange gange ikke fra magthavere. Det er almindelige folk, der nogle gange har nogle informationer, som er rimelig interessante. Men det kan journalisterne ikke se. Den næste sag, som handler om brug af uran i ammunition, ja. Den taber du? Jeg hverken vinder eller taber. Man kan sige, at det bliver uafgjort. Nej, der er ikke nogen rigtig sag. Men hvad går det ud på? Det danske generallæge siger, at uranprojektilerne, der er brugt i Jugoslavien, med depleted uranium, forarmet uran, at de er ufarlige for de danske soldater. Og jeg finder ud af, at det er ren løgn. De er farlige? De er farlige. Det giver kræft. Hvordan finder du ud af det? Jeg kan læse de amerikanske, i amerikanske litteratur, det er jo beskrevet ganske nøjagtigt, at det giver alfastråling. Hvis man indånder det, så har du øget kræftdødelighed. De amerikanske, jeg undersøger litteraturen til bund, så. Men hvad, så konfronterer du systemet i det her tilfælde? Nej, jeg skriver bare en artikel information om det, længere kommer ikke. Men så sker der ikke mere? Nej, jeg tror ikke rigtigt. Jeg tror, forsvaret fylder deres folk med løgn. Men du må vel have en bedre forståelse end så mange andre for, hvad systemet er? Systemet tænker kun på sig selv. Det er ligesom mig selv. De tænker kun på sig selv. De er ligeglade med virkeligheden. Virkeligheden interesserer mig overhovedet ikke. Men de interesserer sig for... sig selv. Ja. De er ligeglade med den virkelighed, de administrerer. Lærerne er ligeglade med sygdomme. Militæret er ligeglade med deres personel. De tænker kun på sig selv. Sådan er det. Den sag, du sidder med nu. Din nyeste sag. Ja. Hvad er det? Jeg har fundet ud af, at det at give insulin til sukkersyge patienter er forkert.
Det vil jo mange jo tænke, var en horribel påstand. Ja, og der er mange, der tror på systemer, Novo Nordisk og deres hospitaler, de bliver behandlet af. Men sandheden er, at i 1919 var der en læge, der startede med at lave insulinproduktion i Danmark, der hedder H.C. Hagedorn. Han startede med at give sine patienter 300 gram grøntsager om dagen. Og i virkeligheden er grøntsager det bedste middel mod sukkersyge, der overhovedet findes. Og hvis man bare spiser grøntsager, så kan man undvære insulin. Men det er der ikke nogen her i Danmark, der har opdaget, fordi i Danmark producerer vi insulin. Det vil sige, at danske sukkersyge patienter har en dødelighed, der er mellem 5 og 10 gange højere end almindelige mennesker. Det er ikke nogen behandling. Det er en form for aflivning. En forgiftning? Det er en aflivning. Har du så fortalt systemet om det? Ja. Hvad siger de? De er ligeglade. Hvem er det, du siger det til? Rigshospitalet, Sundhedsstyrelsen, Sundhedsministeriet. Totalt ligeglade. Hvad siger de for eksempel på Rigshospitalet? Det interesserer dem ikke. Men de har andre forskningsopgaver. Altså, det interesserer sig ikke for levende mennesker. Men Rigshospitalet... De er ligeglade om folk... jeg kender en, som har overgået fra 35 insulinenheder om dagen til 0. Ved at... skifte diæt. Okay. Så sagde jeg til Rigshospitalet, om de ikke skulle prøve den diæt på andre mennesker. De er da ligeglade. De er da bare et hospital. Hvorfor skal de tage sig af folk? De gør, som de plejer. Indsprøjtninger og dø. Det er deres opskrift. Men er det også, fordi Rigshospitalet er afhængig af Novo Nordisk? Jamen, de må ikke offentliggøre artikler om sukkersyge, hvis de ikke har spurgt Novo Nordisk. Det er ren middelalder. Det bliver nødt til at forklare. Rigshospitalet har en diabetesenhed, der ligger en af deres tilbygninger. Ikke i hovedbygningen, ligger en af deres tilbygninger. Og de har en aftale med noget, der hedder Stene Hospital, som ejes af Novo Nordisk. Og der findes et samarbejdsaftale mellem disse to parter. Og paragraf 10 siger, at videnskabelige arbejder, der laves i den enhed, skal godkendes af Stene Hospital, før de udkommer. Så det vil sige, at de er fuldstændig, at et offentligt hospital er i lommerne på en insulinproducent. Det er ren middelalder. Altså, middelalderen kan ikke gøre det bedre. Men når du går ind i en sag, er du så sikker på, at du har ret? Jeg har i hvert fald ikke uret. Ja, jeg har jo dokumentation for, at det er rigtigt, at man kan undvære insulin. Det er bare et spørgsmål at få statistik nu og få nogen til at kigge lidt større på det. Men det er helt klart, at hospitalet er ligeglad med levende mennesker. Men hvordan føles det for dig, når du er inde i en sag? Jamen, det giver mig en vis form for tilfredsstillelse, at systemet er så tungt. For det er så sjovt at lege med, når det slet ikke virker. Det er så absurd. Men hvordan plejer det at forløbe? Det plejer at forløbe, således at jeg må bruge kraftigere og kraftigere midler for at få dem overtalt. Og til sidst styrter de. De står stille til det sidste punkt. Og så vælter de? Så vælter de. Er der så nogensinde nogen, der klager over dig? Ja, men de er ikke kommet igennem med det. Jeg er som rent fat i den tykke ende. Kan du komme et eksempel på det? Altså, hvor systemet har klaget over dig? Det er nogle fabrikanter, nogen, der føler sig lidt for tæt på, der har sagt med forskellige... Jeg har fået forskellige breve fra forskellige advokater. For eksempel en mand i Hjerteforeningen har en advokat, som har klaget over mig. Fordi jeg sagde, at mælk var usundt, mens Hjerteforeningens sundhedschef... Du er jo Danmarks mælkehæder nummer et. Ja. Havde du ikke en karton? Jo, vi har en... Altså, jeg har bevis for... at det her stof her er et af de farligste stoffer, der findes i Danmark, og det bliver solgt som sundt. Den offentlige Danmark siger, at man skal drikke en halv liter mælk om dagen. Sandheden er, at de lande, der drikker mest mælk, har mest dødelighed. Det kan jeg vise sort på hvidt. Og det har jeg vist i Børsen den 1. februar en artikel, hvor jeg skrev lidt om Hjerteforeningen, som sagde, at mælk var sundt. De er fuld af svindel. De er betalt af mejerierne. Hjerteforeningen er betalt af mejerierne. Hvordan betaler Marine? Skolemælk er sponsor hos Hjerteforeningen. Og så i Hjerteforeningen kvitterer ved at sige, at mælk er sundt. Det er en dejlig symbiose, men det er totalt kriminelt. Det er mig, der har trukket underbukserne af på. Så kommer der en advokat og siger, at jeg skal skrive under på, at de ikke er betalt af mejerierne. Men det er de. Ole Damsbro hedder advokaten. Prøv at ringe til ham. Ole Damsbro, husk det. Og Hjerteforeningen. Og jeg har skrevet til kronprinsesse Maja, fordi det er jo rent kriminel organisation, hun har protekser for. Hun skulle melde sig ud i dag. Hun har svaret? Nej. Okay. Men er du ude for, at systemet bare ignorerer dig? Systemet er korrupt. Jo, men ignorerer det dig? Altså, når du nu skriver til kronprinsesse Mary, for eksempel. Jamen, hun svarer ikke. Hun er så fin, så hun skal ikke svare. Det er også helt i orden. Mm. Men Hjerteforeningen skulle man jo tro på. De er jo totalt korrupte. Mm. Og svindel. Deres advokat er også en svindler. Mm. Hvad er det for et samfund? Men
der var simpelthen, at sige, jamen, du er bare en kvævlant. Altså, og også, at du har for højt et ideal omkring, hvad samfundet hvis skal være. Hvis idealet er løgne, så er jeg med kvævlant, ja, det er rigtigt. Men du har måske også for store forventninger til samfundet? Måske. Jeg skulle bare holde mund og finde mig i det hele. Er det det, der er dit forslag? Nej, det er ikke min. Men jamen, jeg tænker bare jeg på... synes, jeg gør nogle gode ting. Jeg synes, det er meget godt, at jeg har fået stoppet de her mælkesanger. Jeg synes, det er meget godt, at jeg gør opmærksom på, at det her det er et af Danmarks farlige stoffer, mælk og kødfedt. Og at ernæringsrådet siger, at det er sundt, det er rent løgn. Det er jo totalt korrupt, det der foregår. Mælk er ikke sundt. De lande, der drikker mindst mælk, har mindst dødelighed. Det er jo svindel, det der foregår. Du så må du sætte nogle navne på de lande. Japan har en meget lav dødelighed. Hele Asien, der kender man ikke sklerose, sukkersyge, you name it. Altså mælk forårsager omkring 100 sygdomme, og det bliver solgt som sundt. Det er mest morsomme ved det her, det er, det giver knogleskød. Jo mere mælk du drikker, de lande, der drikker mest mælk, har mest knogleskød. Her i Danmark drikker man mælk mod knogleskød, men det giver knogleskød at drikke mælk. Det er så klamt, det her samfund her. Men Emil, er der så andre steder? Altså, hvordan når du ligesom sonderer terrænet, hvordan får du øje på en sag? Ja, jeg ser det, de officielle myndigheder gør. Og så ser jeg på den litteratur, der findes på området. Og så sammenligner jeg de to ting, holder dem op mod hinanden. Hvis så forskellen er for stor, så begynder jeg at vågne op. Det er min metode. Hvor vil du, altså, nu er du så travlt optaget af mælk og insulin. Men hvor vil du ellers kigge hen, hvis du ikke havde det nu? Jeg mener, forholdet mellem de rige og fattige lande er et af hovedproblemerne her på jorden. Fødevare, mad, selvbestemmelse, undertrykkelse, you name it, krig, der er mange store ting. Jeg er kun en lille mand. Men jeg synes, der er mange, der skulle være ligesom mig. Det kunne være lækkert, hvis der var 500 af min slags her i Danmark. Ja, fordi pointen er vel, at eller du måske bevis på, at en enkelt person jo godt kan gøre en forskel. Lidt. Det er meget begrænset, hvad jeg kan gøre. Jeg er kun en mand. Der er aldrig nogen, der har betalt mig. Der er aldrig nogen, der har støttet mig. Jeg er totalt uafhængig. Jeg er kun mig selv. Jeg gør det her helt gratis. Er jeg skør? Det ved jeg ikke, om jeg kan skrive under på, Emil. Hvad synes du selv? Jeg synes bare, jeg reagerer, som alle mennesker burde reagere. Jeg er lidt skuffet over det her samfund, som ikke har flere af min slags. Men du må være ude for, at folk tænker, du er skør. Helt klart. Men det skyldes kun deres manglende intelligens. Hvad siger du til dem, når de siger, du er skør? Det er helt fint. Det er helt fint med mig. Det generer mig overhovedet. Jeg er helt kold over det. Jeg synes, det er helt fint. Det tyder bare på, at de selv er lettere ubegavet. Men man kan sige, at du er i hvert fald en kvævlant, ikke? Det synes jeg ikke er. Jeg kalder bare en spade en spade. Det er der meget få, der tør. De fleste drives af angst. Hele livet er baseret på angst. Hvad mener du med det? Folk er bange. Folk er bange for deres position, deres villa ude i Hellerup. Det er jo angst. Det kører. Det er angst alt sammen. Er der noget, du er bange for? Nærmest ikke. Men hvad er du bange for? Ja, det er min privatliv. Det er ikke. Det synes jeg ikke, det kommer dig ved. Ja. Jeg synes, det er lidt synd, at der er så få mennesker, der er helt uafhængige af systemet. Det, jeg godt kunne tænke mig, det var et system, hvor der var nogle modpoler til et sundhedsministerium, til et justitsministerium, der var totalt uafhængige af hele systemet, som ikke kunne afsættes, og som rigtige ombudsmænd, og ikke betalt af systemet. Nogle totalt fritænkere, ligesom mig, som blev udvalgt af en totalt ikke systemagtig skare, og på deres kvalifikationer og ikke på deres uddannelse. Jeg kunne godt tænke mig, at der var 500 af min slags, som kiggede nærmere på systemet, og som var systemets egentlige ombudsmand, fordi ombudsmanden i sig selv, han virker ikke efter de erfaringer, jeg har haft. Jeg vil håbe, at der kommer nogle rigtig uafhængige mennesker på den jord. Det er det, vi har brug for, så vi får et rigtigt samfund, og ikke alle de 200 eksperter og journalister, der altid træder op og optræder en og alene, og så hører vi aldrig om de rigtige mennesker, der findes her på jorden.